og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Happy Wheels med Frederik. Sig hej. Hej. Ja. Og, ja. Lad os begynde. Lad os finde den første bane. Jeg tager ikke nogen af dem her. Gå her. Okay. Okay. WWE Playground. Ja. Okay, lad os. Okay. Hvem tager? Vi skal være ham, der er Gammel Indiana mand. Jones. Indiana Jones. Okay. Oh my god, hvad? Nej, hvad? Hvad skete der? Fuck, det er typen over. Nej, jeg tror vi skal vælge den. Impossible. 100% impossible. Traktor. Hvad? Jeg kan ikke forstå det her. Lad os lige prøve en gang til. Okay, det her er der igen. Sådan der. Lad os lige se her. Okay, skal vi derover ved de der landminer? Nej, for helvede, du skal sgu den vej. Der er en pileskilt. Hvad skal jeg? Okay, ja. Den anden vej fra satan. For satan da. Og nu skal vi så prøve en anden. Hvad laver vi? Hvordan skete det? What the heck, hvad? Der var en eller anden fejl ved den der bane. Man faldt af altid. Så vi gik over til den anden. Hvad fuck laver? Undskyld, jeg banner, men... Okay. Det her elsker jeg. Det er vildt sjovt. Kom her, bold. Her er der. Ja. Hvad? Ja! Ingenting. Nå, Ja! ingenting. Hvad laver jeg? Bagud. Hvad er det, jeg laver? Du står og kaster Er det, jeg laver? Holy shit. Så er jeg bort. Du skal få den i den der win. Ingenting. Ingenting. Ja! Ingenting. Okay, Ingenting. det var sådan lidt underligt. Lad os gå videre til næste bane. Okay. Der hænger en eller anden tyk. Nej, det er Bob. Det er Bob. Er det Bob? Ja. Hvorfor kan jeg ikke? Du skal ligesom hoppe. Jeg sidder sgu fast i muren, jeg kan ingenting. Okay, jeg trykker på knapperne, men... Okay, undskyld. Hold kæft. Kan man komme igennem det her? Fuck. Man skal hoppe igennem den der. Hvorfor er jeg så sindssyg? Du står og tværter dit hoved ind i muren hele tiden. Se! 3, 2, bum! 3, 2, 1. Ja, prøv lige koldfødning igen, okay? Okay, den her bane. What the fuck? Nej, Freddy, vi filmer ikke mere. Hvorfor går den af? Undskyld, venner. Det der var lidt et fail. Jeg kom til at... Det hørte de godt. I filmer. Jeg tror lige, vi ikke filmer, fordi den var der ikke sådan... Okay. Nu er det kommet lidt som en fejl, det her. Undskyld. Ja. Men lad os se. Lad os tage Superfan Easy Sword TRE. Okay. Ja. Det er den der. Der står Bob med en ananas. Oh fuck. Ja. Jeg vandt. Nej, den tog den der. Nej. Ja. Det der var så fedt. Jeg er pro til det her. Seriøst. Det er jeg sgu. Nej. How I see Betty LOL. Jeg kan ikke finde ud af det.
Hvad er det for en smiley? Ja, Nej, godt. tyk dame. Hvad fanden er det for en bane? Hvorfor kan jeg ikke komme over den her? Okay, lad os lige prøve det. Dim, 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 dim. Yeah! Undskyld. Vi vandt. Det var nemt. Det var rigtig nemt. Det var vildt nemt. Okay, ja. Vi tager ham her. Undskyld, det går så hurtigt, men vi har ikke så meget tid. Er det ikke det der, hvor man skal springe over? Er det ikke det? Jo. Fuck. Undskyld, jeg bander. Fuck. Ej, det her er så sjovt, venner. Det er, hvor man skal hoppe over dem. Og så... Flyt dig, mand. Hop på en tråd. Okay. Okay, hvad sker der her? Nu vil jeg gerne over. Man tager lige våbnet. Okay. Det er godt. Ups, nej, vi skal... Okay. Lad os se, om vi kan finde en... Lad os prøve den her. Jeg tror... Ja! Hvad sker der for min... What the fuck? Nej, hvad sker der? Ja. Du skal ramme kende. Hvad fanden er den der MLG? Okay. Ja! Fedt nok. Troll. Det er en troll. Hvad fuck er det her for en bane? Men jeg tror vi skal sige farvel nu. Ja, vi har ikke så meget tid. Så vi ses, folkens. Jeg skal lige finde ud af det her. Jeg er ret dårlig til det her. 3, 2, 1. Farvel, folkens!